op til Dansk Bank. Det er Bodil Langværk Hjælped. Ja, goddag. Det er Henrik Steffens fra Skals. Nej. Situationen er den, at jeg står med en arv, som kommer. Det, jeg ringer for, det er for at finde ud af, om det er muligt at hæve min kassekredit, indtil jeg får de penge. Hvor meget har det forestillet, at skulle hæves? Jamen, 30 eller 40.000. 30-40.000 synes jeg lige umiddelbart virker er lidt meget til det forhold til, at du er arbejdsløs. Hvor meget kan min økonomi bære, at du sætter min kredit op med? Det kan ikke bære yderligere forhold til lige nu. Hvad er klokken? Den er 8:01. Morgenmad. Nej, men det sidder med måndsvært ud, at vi som familie kommer for sent. En halvdel, det vil nok blive et sted mellem 10-20 millioner, jeg tror. Hvad nu, når det med den arv kommer der, så har hun jo krasset til krav på det halve af det. Han synes jo, det vigtigste for os, det er, at vi bliver skilt. Det er det allervigtigste. Det er det allervigtigste, ja. at man kan ikke tale om tingene. Det er et fængsel. Set udefra, Henrik, det er et fængsel. Jeg vil gerne lidt sundt. Jeg vil gerne tabe mig, altså jeg vil gerne se godt ud. På en måde, så burde I tage dig ned. Og uanmeldt. Bare kom. Og så sige, hvordan man vil læse. Læse, hvordan ser det ud med testamenter og så videre. Det vil vi gerne se. Det hotel, det starter der. Find ud af, hvad fanden du føler omkring mig. Og så lad os få det afklaret, inden de forbudede penge kommer. Metadon, det kan jeg slå jer 3 ihjel. Jeg gider ikke, at vi brødre her, vi bliver sat ud mod hinanden. Hej, den Henrik, han er fuld af løgn. Nej, jeg er nødt til at gå siden ham med hende, bror. Du fylder mig med løgn, og det har du altid gjort.